først her med forlæns rullefald, sidefald, baglæns rullefald, rygfald, fritfald, rygfald efterfuldt af rullefald, og omstand. I klubben der har vi fået noget, der hedder disciplin og etikette, så derfor så vil de selvfølgelig gerne lige, at man lige starter med at bukke og hilse på hinanden, betyder at man respekterer hinanden i klubben, og at man ikke vil skade hinanden. Værsgo at være deres arm. Og lige landgreb og et hoftekast. Fortsætter bare. Vi skal også få lejlighed til at klappe af dem bagefter. Og en lille fastholdelse ned på gulvet. Jeg er sikker på, at mange ikke stikker af for en. Flot, og I bukker fra hinanden. Tak til at være der, som han er som en lille bil. Han skal jo gerne kunne holde hele dagen. Og værsgo. Men han er en værre bandit, ikke? Læg mærke til Josefine, hvordan hun håndterer en mand med en hånd. Ja, så er det vist mere ved at få tid, at vi får smidt de to her et andet sted hen, hvor de kan køle det af. Og tak til den kvinder med Josefine og Sandra og Bjørn. Og værsgo til Tina og Jesper. Teknik. Meget, meget effektiv låsenteknik. Arlet, du er med et saksekast. Teknik til sortpillen. I den her sport, der arbejder vi også med forsvar mod våben. I dagens anledning har vi ved en tur i tøjs og også købt en lille legetøjspistol. Og værsgo. Ja, skud med kommentatoren, hvis den havde været nat. Vi bruger også våben i den daglige træning. Der bruger vi bare almindelige polstrede våben. I dagens anledning har vi taget en træstav med. Nu må han passe på, han ikke bliver. Han kan jo godt det. Shiro-rækning, en Aikido-teknik. Hvis der er nogen af jer, der er til Steven Seagal-film, så er den kampsport, som Steven Seagal udøver, det er Aikido. Så vi kan huske, at han er sjette dag i Aikido. Så det ikke er pjat, det der sker. En lille skinnebensløvelse med staven her. Og tak til Fede og Jesper. Starter et lidt slag og spark. Det er sådan, at man får point, hvis man går ind og rammer fuldstændig klokkerent, uden der er en blokering på. Og hvis man kan lave et perfekt kast, stort skridt som det der, som nedtager, så får man også 2 point. Det de kæmper nu, det er, at nu gælder det om at få pacificeret den anden, sådan så den, der ligger nede på gulvet, er fuldstændig ude af stand til at røre sig. Ej, jeg kan nok sige, at hun er ikke helt givet op endnu. Nej, hun kæmper bare. Når man så er der blevet sagt med til, så kommer man op, så starter man forfra og deler lidt igen. Det er sådan, at der er meget, meget strenge regler fra her i fighting, hvad man må, hvad man ikke må, hvor hårdt man må slå, hvor man må slå.
prøv ikke at indkende det der, det kan du gøre bedre. Sådan, yes. Og der kæmpes igen nede på gulvet. Som sagt, der er meget strenge regler for, hvad man må og hvad man ikke må. Og i det normale, når vi fighter, så bliver de forskellige... Der har vi et straffesystem, som gør, at man relativt hurtigt bliver diskvalificeret, hvis man prøver på at skade sin modstander. Det ser det nok ud til at tilfælde her, og han klarer den af. Og tak til Sandra og Kenny.